Masser TV. Det der med krimi og alt inden for området krimi, hvorfor lave en messe om det? Jamen for det første så er det jo fordi, det er et område, som er rigtig spændende, som man har lyst til også at fordybe sig i, og man kan også blive rigtig draget ind i det, en god historie, en god fortælling. Og så er det vel også sådan, det er lidt det der, det ukendte, som kan være spændende at høre om en gang imellem. Så det er vel derfor, og så I unge mennesker, I får jo også rigtig meget læring ud af det. Og jeg kan jo mærke her, hvordan I har arbejdet rigtig godt med det. Det er den ene ting. Men jeg kan også mærke stemningen her, den er jo helt fantastisk. Hvad har I tænkt jer, der skal komme ud af, at man laver en messe, og så efter? Hvad vil du så have, at de skal huske ved messen? Jamen altså, jeg så jo gerne, at man husker det som en rigtig god dag, hvor man har haft brug for, eller dage for I at arbejde med det her stykke tid. Men en dag, hvor man får det ud af, at man går tilbage og har lært nogle ting om at arbejde med det er forskellige bøger, men også forskellige emner. Kunne arbejde på tværs og medier. Nu står vi her foran et rigtig spændende medie. Men alt i alt, at man får en lærerig og en succesfuld oplevelse ud af det. Lige om lidt, der skal vi jo op på scenen og tage og snakke. Hvad har du tænkt dig sådan normalt? Hvad har du tænkt dig sådan at komme ind på emner? Jamen, jeg har jo selvfølgelig tænkt mig at komme lidt ind på, hvad der sker her. Og jeg har også tænkt mig at komme lidt ind på, hvorfor det er her. Og så har jeg også tænkt mig selvfølgelig at rose jer lidt allerede for den måde, som I tager imod folk på. Det er jo helt vildt. Nu når vi kommer ind under scenen og alt det, har du så været oppe at se, hvordan det er, du skal være alt det? Og er der noget med, at du skal stå rigtigt af det? Eller er det bare op at stå, hvordan det er? Altså, jeg har ikke været inde og se salen endnu, så det ved jeg ingenting om. Jeg er faktisk allerede en lille smule forsinket. Men jeg er jo simpelthen så nysgerrig for at få lov til at se de boder heroppe, at de må vente lidt på mig. Det var det, vi havde. Tak.